Kom ind, Lars. Kom nu, kom nu. Ja, Peter. Ja, du får lige fat i benet på ham. Peter, få lige tryk lige på. Ja. Hvad er det, Søren? Kom. Skud. Ja, Peter, brug. Den er ikke 7 meter. Ja, okay. Hvad kan du godt sparke ind fra? Søren, stemmer han til.